Jeg hedder Mette. Jeg er 22 år gammel og førsteårsstuderende på kemi. På kemi er der mange forskellige fremtidsmuligheder. For eksempel synes jeg personligt, at det kunne være rigtig spændende at blive medicinalkemiker, hvor man kan være med til at udvikle fremtidens medicin. På ScienceK har vi vores år delt op i 4 forskellige blokke. Og i hver blok, der har vi cirka 2 fag. Og per fag har vi cirka 1 eksamen. Jeg har cirka mandag til fredag fra 9 til 18. Og så er jeg herinde med min studiegruppe eller nogle medstuderende, hvor vi så sidder og læser eller løser opgaver og diskuterer stoffet. Kemi er et lille studie, så man lærer hinanden at kende rigtig godt. Også på tværs af årgangene. Det sker selvfølgelig, at man rammer sorte huller, hvor man føler, at man har lyst til at give op, og man ikke forstår noget som helst. Vi har for eksempel lige været til vores første eksamen, og det var virkelig skræmmende, fordi nu er det universitetet, og kan man godt klare det. Men der er det mega vigtigt, især for mig, at man har medstuderende, som forstår en, og som måske også lidt er i samme situation, og at man så hjælper hinanden. De andre årgange har faktisk lavet en lektiecafé til os førsteårsstuderende, så vi kan forstå nogle af de fag, vi har nu. Så vi har en masse fester i løbet af året, og ellers så kan man tage i vores fredagsbar caféen, hvor folk er gode til at bare komme og hygge. For mig, jeg er en meget social person, så hvis ikke der havde været hele det her kæmpe sociale miljø, som er på for eksempel kemi, så var jeg ikke kommet igennem al den læsemængde, der er, og alle de opgaveregninger, man skal lave. Så det sociale betyder rigtig, rigtig meget.